Øv. Halloween er overstået. Og hvor er det bare ærgerligt. Halloween var så fedt i år. Er vi enige? Hvis du savner Halloween i Adopt Me, så skriv det lige som en kommentar. Hvis du vil blomstre som hyggefis, så find en blomstrende hoodie, t-shirt eller sweatshirt på bedunner.dk. Men jeg er ikke helt klar til at sige farvel til det her rum. Jeg har jo bygget den her græskarvogn i løbet af Halloween. Og jeg tænker, sådan en græskarvogn, det er ikke kun Halloween-agtigt. Det er faktisk også sådan lidt Disney-agtigt. Altså, I ved ikke en god fe? Askepot og sådan, ikke? Det, jeg snakker om, venner, det er Disney Dreamlight Valley. Det er et spil, som jeg har spillet et stykke tid i et år, faktisk. Jeg spiller det ikke så meget på kanalen mere. Og det er mest fordi, der er faktisk ikke så mange, der ser med. Og nu er det jo så blevet annonceret, at det bliver ikke gratis alligevel. Så jeg har ikke en forventning om, at der måske er flere, der kommer til at se med. Men jeg elsker det spil. Og jeg har faktisk vildt meget lyst til at prøve at se, om jeg kan bygge indersiden af Merlins hus inde i det her hus. Det er mit Toy Shop Home. Og jeg tænker måske, at vi kan gøre det til Disney-huset. Så kan jeg bygge Disney-relaterede ting her. Og det her, det er jo sådan en god fe. Eller det er i hvert fald hende, der laver en græskarvogn. Og så kan vi måske lave Merlins værelse herinde, eller Merlins hus. Men inden vi gør det, så er der altså også kommet en ny opdatering med nye dyr, og dem skal vi ud og købe, selvfølgelig. Og det er blevet efterår i Adopt Me. Det er så hyggeligt jo. Og prøv lige at se, hvor godt mit hus passer ind. Og så er der kommet 3 nye dyr. Og jeg troede lige, der også var kommet en traktor, som man kunne købe, men den kan man ikke købe. Hvad laver I? Hvorfor vifter I sådan med den der traktor, hvis man ikke kan få lov til at købe den? Ikke fordi jeg har lyst til at købe en traktor, det vil jeg da ikke have. Men der er kommet den her English Sheepdog, og den er lidt dyr. Den koster 1300 bucks. Jeg er ikke sikker på, at vi har råd til det hele, men vi skal have den. Og derudover så kan man købe en Canada Goose. Det er altså en gås, ikke? Med de fjer, som man putter ind i Canada Goose-jakkerne. Ej, det er også lidt makabert, ikke? Jeg lover dig. Min ven, du bliver ikke plukket, mens du er i min varetægt. Det gør du ikke. Og det sidste dyr, man kan købe... Åh, den koster 600 bucks i øvrigt. Det sidste dyr, man kan købe, det er et robux-pet, og det koster 200 robux. Og det er en caterpillar. Det vil sige sådan en lille larve, og jeg er sådan lidt i gavehumør, så jeg tænkte på, om vi ikke skulle give sådan væk i en giveaway. Så jeg køber lige en ekstra. Så hvis du har lyst til at deltage i min giveaway og prøve at vinde sådan en her, sådan en lille sommerfugle larve her til en værdi af 200 robux, så skal du altså huske at like videoen. Du skal abonnere til kanalen, også kaldet subscribe. Og så skal du skrive en kommentar med dit Roblox-navn. Du må selvfølgelig kun deltage én gang. Det vil sige, at du må skrive én kommentar med dit Roblox-navn. Og du må godt skrive flere kommentarer, bare du ikke skriver dit Roblox-navn i de andre kommentarer. Og så kan du deltage, indtil jeg trækker en vinder i løbet af onsdag den 15. november. Måden jeg offentliggør vinderen på, det er ved at besvare kommentaren og siger, hey, du har vundet, bla bla. Så fastgør jeg den, sådan så den står øverst. Og så kan man altså se, at det er den, der har vundet. Der skal ligesom stå fastgjort af Beduna ved den. Og når jeg har trukket en vinder, så har vinderen 14 dage til at vende tilbage. Og ellers har man altså mistet muligheden for at få den her præmie. Og nu vil jeg gå herind, og så vil jeg rydde op. Vi skal have fjernet alle de her ting, for ellers er der ikke plads til Merlins værelse. Jeg håber, at rummet er stort nok. Så vi starter med at lave væggene og gulvet om. Og jeg tror faktisk, der er noget her i Adopt Me, som ligner ret godt. Men jeg er ikke sikker på, at jeg kan lide det. Så det bliver muligvis lidt svært. Se, denne her, ikke? Den ligner ret godt det, der er Disney Dreamlight Valley. Så den tror jeg, vi vælger. Og gulvet, det, der er egentlig også noget, som er man til det her. Og det i Disney Dreamlight Valley, det ligner væggen ret meget. Men det er ikke helt det samme. Så jeg tror, jeg vil synes, det er lidt irriterende, hvis gulvet bare er det samme igen. Godt nok dyrt, hva'? Hold da op. Jeg tror, måske vi prøver at lave noget andet. Hvis vi går ind i stof, og så vælger den her shapes måske, og så brick shapes... Så kunne det være den der, og så kunne vi gøre den en sort, grå, blålig, lille farve, der passer til... Ikke den der. Okay, den skal måske ikke være samme tone som den i Disney Dreamlight Valley, men den skal være samme tone som den på væggen, så det passer bedre til. Og den er lidt svær at ramme. Måske det fungerer bedre med det, som der bare er sten. Så tager vi den, der hedder Stone Shapes, og så er det bare sådan en der, og så... Ja, så kan vi jo vælge den farve, vi gerne vil have. Det tror jeg altså passer lidt bedre til os, især i den her farve. Den er rigtig god. Så har vi bare lige det der problem med, at vi skal få den til at passe i kanterne. Det er altid svært. Nå nej, det behøver vi slet ikke. Vi kan enten gøre den her mindre, og så sådan lave den bare sådan halv-halv. Eller vi kan få den til at dække det hele. Og jeg tror muligvis, jeg hælder mest til bare at dække det hele, for det virker nemmest, ikke? Men hvordan ser det ud, når den er lille? Det ser egentlig også meget godt ud. Hvad? Det bliver den store, fordi det er nemmest. Og ned med dig. Sådan. Og jeg tror simpelthen, vi tager en man til, og så sætter vi den op i loftet også. Fordi vi kunne godt bruge et loft, og det har det i Disney Dreamlight Valley altså også. Så gør vi sådan der, og så sætter vi den simpelthen helt herop. Det er meget sjældent, vi laver noget, hvor vi maler loftet her i Adopt Me også, fordi det er ikke noget, der er sådan en standardindstilling til. Så vi er nødt til sådan ligesom at gøre det selv. Wow! Det irriterer mig faktisk lidt, at døren i rummet, den er her.
Fordi i Disney Dreamlight Valley, der er den i midten. Så den er lidt svær. Hvordan skal vi lige arbejde med det? Så kan det godt være, at vi måske sådan spejlvender rummet. Ja, det hjælper ingen gang. Vi må gøre plads til det, der skal være plads til, altså. Jeg ved ikke, om det er en alt for svær opgave, jeg har kastet mig ud i, men jeg synes helt sikkert, vi skal prøve. Der er nogle særlige vinduer, og dem kan vi jo ikke bare sådan lige få her, så jeg tror, vi er nødt til at bygge noget selv, og det er jo lidt spændende. Det her vindue kunne være en ret god base, så skal det nok bare være en lille bitte smule mindre. Det her rum er nok også lidt mindre end det i Disney Dreamlight Valley, for at være ærlig. Og så har det sådan en mørkeblå farve udenfor, og den er lidt svær at gengive. Det er korrekt. Hvis vi lige gør den sådan lidt lysere og mere lys end mørk, så lyser den også lidt, og det synes jeg klæder den bedre. Vi skal bruge en hvid stenramme, og den her curved doorway, den tror jeg måske kunne gøre det ret godt. Så kan vi sætte den her op. Det kan godt være, det bliver lidt meget med det lys i den her. Vi kan jo faktisk lave ramme guld. Det er jo helt fantastisk. Jeg tror, jeg vil lave endnu en ramme, og så sætte den inderst, sådan så den ligesom kan blive rundet i hjørnerne her. Så gør vi bare den lidt mindre, sætter den lidt op, og ja, så kan vi selvfølgelig ikke have den ud i bunden. Men altså, kan I se det for jer? Måske vi laver en falsk vindueskarm eller et eller andet, som ikke lige er der i virkeligheden, for lige at gøre noget ved bunden. Jeg ved bare, at vi skal bruge sådan en her. Så jeg har taget sådan en stor en her, ikke? Og så har jeg gjort den mindre, og så sat den ind her. Og det ligner jo faktisk det, der er på billedet lidt. Altså, det kommer ikke til at blive helt nøjagtigt, men jeg synes godt nok, det går godt indtil videre, ikke? Så tager vi bare lige den og flytter den over i den anden side. Og så skal vi lige have lappet nogle huller her. Det tænker jeg, vi gør med nogle bricks. Og så herinde bagved. Det kan sagtens lade sig gøre. Jeg er meget overrasket over, hvor godt det ligner indtil videre. Det er lidt op ad bakke det her, ikke? Sådan bitte små bricks, som jeg prøver at forme ind til den her firkant, som der lige mangler her. Og det lykkedes. Men vi skal gøre det igen. Og det her, det ser også helt håbløst ud. Det skal vi også lige have fikset på en eller anden måde. Der var en gang, hvor man kunne lave alt med bricks i Adopt Me. Og jeg vil bare lige sige, der er vi stadig. Og det er kun blevet bedre. Altså, jeg har bare fyldt op med bricks, og nu ser det meget godt ud. Der er stadig lige dem der, men altså, det er jo bare sådan en tekstur, ikke? I Disney Dreamlight Valley, der er sådan noget guldværk herop, og altså, vi skal også have fundet en måde at dække det her på. Men om vi kan lave præcis det der, som der er i Disney Dreamlight Valley, det tvivler jeg på. Jeg gider ikke prøve med bricks, fordi så skal vi have 1000 af dem, ikke? Jeg har sat 3 skåle oven i hinanden. Kan det her lade sig gøre? Spørgsmålet er jo ikke så meget, om det ligner på en brik, men mere om det bliver pænt, om det ligner den sådan, at det er meningen. Og jeg tvivler lidt på den. Det gør jeg. Altså jo, måske hvis vi tilføjer lidt, så kan det godt være. Jeg tror lige, vi kloner dem også her, og så får vi dem roteret på en eller anden måde. Så det her, det er nok sådan, jeg lige kommer tættest på det. Jeg har sat sådan en baby-lampe i toppen. Det er den her Baby Shop Wall Sconce. Denne her. Den har jeg gjort guld, og så har jeg gjort den helt vildt lille, og så lyser den jo også lidt, og det er jo også en lille fordel, især når der bliver så mørkt, som der gør om natten. Og nu synes jeg faktisk, at vinduet er færdigt. Det skulle ikke tage så lang tid, det gjorde det. Og nu kan vi klone det, og hvad koster sådan et vindue egentlig? 260 simoleoner, skulle jeg til at sige, det er det ikke. Men det er egentlig meget godt, det er ikke så slemt. Så gør vi lige sådan her, og så sætter vi et mere herover. Vi skal faktisk også have 2 på den modsatte væg. De fylder lidt meget, det gør de. Er det ikke lidt som om denne her, jeg har klonet, den ser lidt større ud? Det er måske bare mig. Jeg tror, vi gør sådan her, og så gør vi dem lidt mindre. Er det fjollet? Nu sætter jeg den lige sådan oveni, så kan vi se nogenlunde, hvor stor den skal være. Den må gerne være lige så stor som den anden, ikke? Ja, det er cirka sådan der, og så sætter vi den her. Det ser godt nok lidt voldsomt ud med alle de vinduer, men altså, vi ruller med det. Der er også nogle vinduer for enden af væggen i Disney Dreamland Valley, men det er sådan nogle mosaikvinduer. Jeg tror, vi venter lidt med dem og ser, om de overhovedet skal være der. Det næste, jeg gerne vil kigge lidt på, det er en bogreol, som skal stå her. Vi skal have flere bogreoler, men jeg starter lige her. Og jeg kan ikke finde nogen af dem her, som jeg vil bruge. Hvad hvis vi søger på shelf? Er der en hylde? Nej, det er der ikke. Der er ikke noget, vi kan bruge, så vi bygger vores egen fra bunden. Jeg tror, den bedste måde at gøre det på, det er ved at bruge dem her, og de er godt nok lidt dyre. Det er de. Men jeg tror simpelthen, det er det, vi er nødt til, for at det kan blive nemt nok til, at jeg lige overgår, ikke? Og i virkeligheden, så er det jo heller ikke så dyrt i forhold til, hvis vi skulle bruge choppingboards eller sådan noget. Så hvis vi bare bruger sådan 2 af dem, og så bygger en ramme rundt om. Jeg vil bestemt mene, at det er en solid bogreol. Den er super fin. Jeg tænkte lidt på, om jeg skulle kopiere den og sætte den over de andre steder, hvor der også skal være en bogreol. Men jeg tror faktisk, jeg vil vente til, jeg har sat bøger i. Fordi ellers, så er det rigtig mange bøger, der skal sættes. Jeg har lavet kanterne ved den her quarter floor panel. Man kan også bruge long floor panel og half, måske. Jeg brugte den der, og så har jeg bare gjort den så lille bitte og brun, at den passer ind. Og så har jeg simpelthen bare sat mange af dem. Det er da fantastisk. De er ikke helt lige så brede som hylderne, men jeg synes ikke, det gør noget. Nu skal vi bare have sat nogle bøger ind, og der er mange forskellige at vælge mellem.
Der er de her standardbøger, som egentlig ikke er så dyre. De passer lige ind. Hvor er det godt. Så er der også dem her, som lige er kommet. De er faktisk billigere, når man tænker på, hvor mange bøger der er. For kun 7 bucks. Vi skal lige have sat dem op på en anden måde. Dem synes jeg faktisk næsten er pænere, især fordi man kan ændre farven på alle bøgerne. Hvad for noget passer bedst til, hvordan det ser ud på i Disney Dreamlight Valley? Altså, der står bøgerne også lidt skævt, og der er sådan mange forskellige. De har godt nok alle sammen sådan noget guld på kanterne og sådan noget. Det tror jeg ikke, jeg gider at lave. Det bliver for avanceret. Men jeg tror, vi laver lidt en blanding af dem her, som vi gør lidt større, og dem her, som vi måske gør lidt mindre. Jeg ved ikke helt. Og så ændrer på farverne. Der er også den her schoolbook. Den kunne vi også godt sætte ind. Jeg tror, vi blander det. Nu hvor man kan gøre alle bøgerne større og mindre og sådan noget, så er der også dem her, ikke? Og man kan ændre farverne, så er der langt større mulighed for at blande dem end før. Det er så fedt. Den er jo blevet for vild, den her bogreol. Og så vidt jeg kan se, så skal vi have 3 bogreoler i det her rum. Altså, løber vi tør for penge, før vi er færdige i dag? Sådan der, har vi alle bøgerne med? Vi går lige sådan her, bare lige for at tjekke. Ja, de er der alle sammen. Så tager vi simpelthen den der. Jeg glemte at klone den. Ej, nej. Okay, jeg er glad for, at jeg har formået at opdage fortrydknappen, fordi det der, det var lige ved at gå galt. Vi skal selvfølgelig lige klone den først. Klon 321 for sådan en hel bogreol. Det er da ret billigt. Så vi skal også have en over på den her side af det her vindue. Det er sådan lige overfor. Og så skal vi have en mere, og den skal være... Hallo, dude! Der, den vender på hovedet. Vi gør sådan der, og så tager vi den ned her. Måske lige lidt herind. Sådan der. Det er mange bogreoler, og det gjorde en kæmpe forskel for rummet. Jeg tror, jeg vil bo herinde, faktisk. Jeg tror, jeg vil begynde at sætte noget lys ind, fordi der begynder at blive lidt mørkt. I hvert fald om natten. Vi har jo den her igen. Den ligner faktisk ret meget den, som der er på væggen, så den synes jeg bare, vi skal bruge. Så den her, den fortsætter faktisk bare med at være hvid, og den her, den skal være guld af en art. Og så gør vi den bare lige lidt mindre, ikke? Den var lidt stor. De lyser ikke helt vildt meget, dem her, men vi skal også have noget op på loftet. Eller i loftet. Egentlig så er den her på den anden side af døren, men vi har et lille problem med den dør der. Så hvad der på billedet er på den her side af døren, det kommer vi nok til at sætte her. Vi må gøre plads til det, vi kan. I loftet, der hænger sådan en decideret lysekrone. Sådan en gammeldags en. Sådan en viking-lysekrone med rigtige lys og sådan noget. Men hvad har vi af muligheder, hvis ikke man skal bygge noget fra bunden? Altså, hvis vi skal til at bygge alt fra bunden, så er det godt, at vi kommer til at dele det op i 2. Der er faktisk ikke en decideret lysekrone overhovedet i hele Adopt Me. Så det bliver svært. Der er sådan en her. Den kan vi altså ikke bruge. Det er ikke en lysekrone. Ved I hvad? Jeg tror, vi bygger en lysekrone ud af den her. Den skulle godt nok have været firkantet i siderne, sådan, altså kantet og ikke rund. Men det er sådan her, det bliver. Og den skal alligevel være nederst, så vi kan lige så godt bare bygge den ned på gulvet. Så skal vi have nogle stearinlys, og det ligner dem her. Det er jo nærmest en adventskrans, vi laver her. Jeg mener det virkelig, det her, det er sygt umuligt. Så tror man lige, man har styr på det, ikke? Man er ved at lave en lille fin adventskrans til loftet. Så går man herover, så er den helt skæv. Det er fuldstændig umuligt, det her jo. Men jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg bruger sådan nogle disks her til at lave de her små lyseholdere. Det er godt, det synes jeg helt sikkert, den manglede. Og for at lave de her små metalholdere til ræbene, der har jeg taget 2 af de her cylindre og sat oven på hinanden. Men de er altså lige så svære at flytte. Det begynder at blive lidt træls, det her. Jamen, så skal vi jo egentlig bare have fat i den her bad boy, og så have den med op ovenpå. Eller, den skal sidde op i loftet, var det, jeg ville have sagt. Så, der hejses. Der hejses meget højt op. Dertil. Dertil og ikke længere. Ej, hvor er det godt. Nøj, det er så godt. Okay, den der, den er ikke så god. Der skal lige rettes lidt småfejl, ikke? Der. Det er glimrende. Men altså, har man set mage? Det næste, jeg vil gå i gang med, det er nogle hylder, der hænger her, hvor der skal være alle mulige forskellige slags potions og stearinlys på og sådan noget. Og vi kan faktisk bruge de samme hylder, som vi har brugt inde i bogreolen. Fordi vi skal nemlig bruge 6 hylder i alt, og så skal vi bare gøre dem lidt mindre. Jeg tænker, det skal være samme træfarve. Nej, jeg genstartede spillet, så jeg mistede alle mine farvepresets. Jeg bruger lige den der. Så det er selvfølgelig nemt at få dem tilbage igen, ikke? Men den skal starte cirka lige over her. Og så skal vi have en mand til. Og den skal hænge her.
Så skal vi simpelthen bare have lavet en masse potions. Jeg tænker, at vi starter med sådan nogle flasker her. Dem kan vi have i forskellige størrelser. Så vil jeg nok bare gerne have de gennemsigtige, så det vil sige hvide. Ser det bedre ud med sort? De ser mere gennemsigtige ud med sort, det er lige før. Ej, jeg tror, de bliver hvide. Eller også så skal flaskerne bare have forskellige farver. Det kommer lidt an på, hvad vi finder ud af, vi kan putte indeni, og hvad der ellers er. Fordi jeg tror, vi skal have flere slags beholdere. Der er noget, vi ikke kan, og det er at købe dem her. Den dyreste koster 10.000. Den billigste koster 1.000. Dem skal vi ikke have. De er møgdyre. Prøv lige at se her, hvad der faktisk fungerer utrolig godt. Sådan en svamp her, som vi har vendt på hovedet. Det ligner da lidt sådan en flaske med en eller anden giftsubstans i. Jeg spekulerer lidt på, om vi kan tage sådan en candle, og så sætte ind i den der, og så gør det en anden farve, sådan så det ligner, at det, altså, der er en farvet potion i. Okay, den kom ikke ind i overhovedet. Altså man kan ikke se den farve, der er inde i. Men det har jo mest noget med flasken at gøre, kan man sige. Der er også de her glas. Dem kan man også godt bruge. Der vil det give mere mening, tror jeg. Men det ligner jo ikke rigtig en potion, og der er også det der stearinlys flim og flammer over, ikke? Så tror måske, at det her det er sådan et sted, hvor vi ender med at måtte acceptere, at det ikke bliver præcis ligesom i Disney Dreamer Valley. Men vi kan gøre vores bedste. Jeg kan se, at på hylden i spillet, der er kun tre forskellige slags potions. Og den ene er der kun fire af. Og den er sådan lidt grønlig, sådan den her farveagtig. Men jeg tror, jeg synes, det bliver lidt kedeligt, hvis vi kun skal have så få. Det er måske lidt træls. Stearinlysene her, de er alt for høje. Oh, det var også et tårligt, jeg valgte. Det skal være den her. Men de bliver nok stadig alt for høje. Men dem må vi lige sætte så mange ind af, det lige giver mening. Den her cheese grater, sådan et rivejern, den kunne altså også godt gå lidt som en potion, synes jeg. Hvis vi bare gør den lidt mindre. Den kan vi godt sætte op. Det her, det er sådan lidt en hjemmelavet ting, lavet ud af en sennep og en flaske. Den er ret billig, men det ligner da en potion. Måske vi endda kan sortere noget ud af nogle af de dårlige, når vi er færdige her. Så fik jeg sat alle dem op på hylden, og det er stort set de samme, der er alle vejen. Og jeg kunne ikke lige dyme mig for lige at sætte et par blomster ind. Det er der godt nok ikke lige spillet, men det skulle der være. Jeg har lavet farven om på nogle af dem, sådan, så for eksempel det er en lille flaske, og resten af flaskerne er blå. Og så er der kommet en lyserød en af dem her, som er blevet lidt større her. Er har bare blevet fint. Jeg har også lige sat den tynde ind, fordi det kan jeg se på billedet, der skal være. Der skal vist også være en, der ligger ned. Det var bare lige, fordi jeg lige fandt den, så tænkte jeg, så har vi den. Så ved vi, hvor vi har den, når vi skal bruge den. Men jeg tror faktisk, jeg vil stoppe for nu, og så indretter vi resten af rummet i en anden episode. Hvis det er noget, du rigtig godt kunne tænke dig at se, så må du rigtig gerne smide videoen et like. Skriv gerne en kommentar. Hvis du har nogle idéer til nogle bedre løsninger, jeg kunne have lavet, eller forslag til, hvordan jeg kan lave andre ting på billederne, så må du også rigtig gerne skrive det, og ellers så må du have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!